Hej sammen og hjertelig velkommen til. I dag sidder vi inde på Freakyville, og vi sidder inde på rumrejsen. I kender den nok, Det er den gode rumrejse, som vi spiller i dag. Og lad os se her. Det er ved at være lidt tid siden, at vi har spillet herinde. Og det skal jeg nok forklare her senere i video. Men jeg kan se her, at vi har lige lidt beetroot, så sådan lidt mærkeligt her. Og vi ser, vi har lidt keys og sådan noget. Oj. Okay, vi har faktisk flere emeralder, end hvad jeg huskede. Havde vi kun to stacks sidst? Nå, okay, vi har åbenbart 3,5. Altså, vi tager lige vores kids. Vi tager kid konge. Så får vi noget guf der. Nice. Vi får faktisk også lidt emerald til det. Og hvad ser vi med kid legend? Sådan der. Okay, nu har vi lige fået en masse armor. Men som I nok kan se på titlen, folkens, så er det noget spændende, vi skal snakke om i dag. Og det er nemlig, at jeg skal til eksamen. Og det er jo sådan, at i 9. klasse, der skal man til eksamen, når man går ud af skolen. Men altså lige nu, der går jeg ikke i 9. klasse. Jeg går på 1. G på gymnasiet på HHX. Og jeg skal se, kan vi skrive slash home eller noget sådan der. Og det er nemlig sådan, at man har nemlig sådan nogle, man har A, B og C fag. Og C fag, det er sådan nogle, man afslutter første år. Og så B fag, anden år, og A fag, tredje år. Man går på gymnasiet i 3 år, medmindre man så har taget et andet gymnasium, hvor man kun skal 2 år, sådan HF eller et eller andet. Men der er nemlig sådan, at jeg inden jeg skal til eksamen, og så var jeg så op i skolen, og så skulle jeg så trække, hvilke fag jeg skulle op til eksamen. Men så viste det sig bare, at jeg ikke skulle op i nogen eksamensfag alligevel, for jeg trak ikke noget. Så hvis man skal kigge ud på det, jeg ved sgu ikke, hvad jeg synes om det. Altså, jeg kunne godt tænke mig at være op til eksamen, fordi altså, så kunne bare få overstået nogle af de eksamener der. Men så skulle jeg heldigvis ikke op i nogen. Så det vil sige, at jeg allerede har sommerferie nu. Allerede. Og der er måske nogle af jer sådan, vi har 2 uger tilbage i skolen og alt sådan noget rip noget. Men jeg har allerede sommerferie nu. Og det vil sige, at jeg har masser af tid til faktisk at kunne lave YouTube nu. Og der har nemlig så tænkt, skulle man så begynde at daily upload? Fordi at, jeg ville faktisk godt kunne overskue det. Jeg har nemlig ikke så meget andet at se til, end at jeg bare sidder og gamer og Fortnite og League of Legends og Counter-Strike og sådan noget. Og Minecraft selvfølgelig. Men nu har jeg altså faktisk lige tid til det. Og det kunne faktisk være rimelig grineren at begynde at daily upload igen og streame lidt gang imellem og sådan noget. Her i hvert fald sommerferien. Jeg skal jo selvfølgelig også på noget ferie og sådan noget i sommerferien. I hvert fald her det næste stykke tid, der har jeg jo mulighed for det. Og det ved jeg ikke, hvis det er noget, I kunne tænke, så eventuelt skriv ned i kommentaren. Men jeg kunne faktisk også lave sådan et kort, der kommer herude i siden. Okay, det kommer der nu. Så kan I bare lige vælge, om I vil se det. Sådan daily upload eller ej. Så det er bare ja eller nej til daily upload. Og så kan jeg lige se, om det er noget, I vil. Eventuelt også skrive lige en kommentar, så kan jeg eventuelt lige uddybe jer. Sådan jeg svarer eller sådan noget, hvis I har lyst. Se her. Altså, vi skal lige spawn, for vi har faktisk rimelig mange af sådan nogle her ting her. Vent. Vi tog lige 249 millioner for det. Okay, det var ikke så godt. Det var faktisk rimelig mange penge. Nej, vent. Never mind. Vi har 83 milliarder. Jamen, så easy. Det er ingen penge. Jeg tænkte lige sådan, wow, det var da mange penge. Men det er fordi, jeg lige har spillet noget Endprison. Så havde jeg lige, var jeg jo lige vant til at have 5 millioner og sådan noget. Det er okay og sådan noget. Nå, lad os se, vi skal have nogle carrots. Se, golden carrots, det er bare mad. Samme med baked potatoes. Lad os se, vi tager dem her. Vi skal faktisk finde ud af, hvor vi kan sælge de her nether wart og beetroot seeds. Jeg smider dem bare væk, fordi jeg tror ikke, det er noget, vi kommer til at finde ud af i forløbet. Jeg må jo selvfølgelig meget gerne skrive det. Jeg spurgte Max, men han vidste ikke lige helt, så jeg har egentlig bare gået og stakket mig lidt op på dem. Lad os se her. Vi har masser af sådan noget mærkeligt noget. Mad der, sådan der. Okay, så er det rullet op. Altså, vi har rimelig meget stof, men prøv at se, om vi lige kan komme over i safe, uden at dø fuldkommen. Og vi kan faktisk have, men jeg er ret sikker på, nu burde vi faktisk godt kunne spise de her kartofler her, mens vi har et svær i hånden. Det tror jeg godt, vi kan. Eller det ved jeg ikke, vi tager det i hvert fald bare fra. Nå, lad os se, så skal vi den her vej. Den her vej. Og så skal vi nemlig bare over til shoppen, for vi skal lige have solgt nogle af alle de ressourcer her, og så, eller ikke ressourcer, de har farmet nogle her. Men så lige mens vi løber over, så tager vi lige videoens random subscriber, og i dag der er det Peter Jensen, som har subscribet, og I kender det folkens. Hvis I skal være sådan lidt fame og lige få et shoutout, så skal I bare lige subscribe, og så
tryk på den klok der. Så ja, så I kan være I heldige. Hvem ved, vi har lidt det her loot her, ved du, det gider vi ikke. Væk, ja. Nå, men vi smider det bare hernede i indgangen. Så er der nogen, der bliver glade måske. Sådan der. Men som sagt, folkens, jeg skal i hvert fald ikke op til nogen eksamer, så det er måske, der er måske lige lidt heldigere og sådan noget. Så det er rimelig grineren, at jeg bare har mega meget tid nu, at jeg pretty much bare sommerferie, kan sove længe og alt det der. Så derfor så er det altså vigtigt, at I lige stemmer på den her. Fordi hvis I vil have de her daily uploads, så er det jo bare, så har jeg altså også bare lyst til at bare gå i gang. Men hvis I, ja, ellers så tænker jeg nemlig bare, at jeg vil uploade sådan cirka hver anden dag. Fordi at, ja, jeg har også prøvet før, hvor jeg daily uploadede, men der er ligesom som om, at folk ikke kunne følge helt med. Fordi der ligesom kom en video hver dag, og så nåede de ikke at se alle, og så hvis de nu det var en serie, så ville de komme lidt bagud i den. Så ville de ikke være helt med på sådan, hey, hvad der skete og sådan noget. Hvordan har du allerede fået alle de upgrades og sådan noget? Og det var fordi, man ikke lige havde set sådan en sidste episode. Nå, lad os se her, folkens. Vi har, Prestige 1, og vi har, lad os se her, rimelig mange monies, lad os se her. Vi skal blive vores kontrolpanel. Så skal vi upgrade noget, lad os se, hvad skal vi upgrade? Landbrug, tænker jeg. Potatoes, okay. Vi skal se, hvad det her det er. 1, 2, 3. Okay, hold nu op, beetroot, den giver jo vildt meget. Lad os se, hvad koster en beetroot? 12 millioner. Eller hvad? Nej, milliarder. Okay, de koster næsten de samme, de her, altså kartofler og de her rødbeder her, men dem her, de giver lige lidt mere. Sådan der. Okay, nu har vi i hvert fald lige upgradet dem. Så skal vi egentlig bare, okay, så den egentlig bare sørge for at være online. Så den her ø her, den laver masser af beetroots. Fordi vi laver mega mange penge i sekundet lige nu. Så ser vi op på 4,27 millioner. Okay, det er rimelig vildt. Og jeg skal se her, Prestige. Hvad er her? Bemærk. Se, det koster 77 emeraller. Og du vil modtage 17 prestige point. Okay. Og det er sådan hver 50 af dem der. Så vil sige, hvis vi kommer en lille smule op, så vil vi faktisk kunne få rimelig mange prestige point. Så 11 op. Kan vi lige gøre det på en eller anden måde? Hvad er billigt at købe? Græs, er det ikke okay, lige se der? 1,6 milliarder, jo. Så når jeg køber lige den der. Okay, prestige, hvad mangler vi nu? Hvad ser jeg? Vi mangler fire. Okay, så lad os lige få nogle penge. Så tænker jeg næsten, at vi går prestige på vores ø her. Lad os lige have lidt penge. Vi har næsten brug for nogen, der lige kunne stå og hjælpe os lidt. Eller, øj! Hvad fik vi der? Vi fandt Lucky Grass. Okay, og så fik vi bare rimelig mange penge. Vent. Vi er oppe på millioner, og koster det ikke milliarder? Det er jeg faktisk simpelthen sikker på. Jo, det koster milliarder. Okay, Rip. Ved du, YOLO. Vi tager altså bare prestige nu. Lad os se her, vi skal se her. Kom nu, kontrolplanet virk. Der. Og præcis 77 emeraller. Okay, det skaffer jeg lige hurtigt. Så faktisk, jeg har lige hentet nogle emeralds, og vi er ved at være klar til at kunne få prestiget vores dejlige sted her. Vi har godt nok også fået nogle rimelig OP farme her. Men vi får rimelig mange prestige points, og vi kun prestige 1, så jeg synes godt, det kan betale sig. Også fordi vi har masser af emeralds. Sådan der. Whoopty. Sådan. Så står vi lige, skal vi lige stå lidt her, inden vi kan bevæge os. Og sådan der. Hvad så, dude? Hvad så? Så er der lige sket lidt med øen her. Hold da op, og der er bare skilte ud over det hele. Og vi tjener næsten ingen. Vi har prestige nu. Så her har vi en prestige shop. Butik her. Okay, se her. Den er på 500% allerede den her. Så vi opgraderer vores græs rimelig meget. 57 kartofler. 57. Men nuværende, det er 57%. Den her er på 5%. Den er på 57, og den er på 57. Det er det Lucky Grass. Okay, skal vi ikke lige opgradere den en gang? Sådan der. Så nu får vi, lad os se, hvad er det nuværende? Nuværende 100%. Så nu får vi så Lucky. Lucky Grass penge, og Lucky Grass. Okay, så det næste gang, vi får Lucky Grass, så får vi lige 100% mere. Og så kan vi bare lige opgradere den her lidt. Okay, nu købte jeg lige, nu ved jeg ikke, hvor mange brugte jeg. Jeg tror ikke, vi har vildt mange. Jeg ser, det tænker jeg, at vi opgraderer vores gulerødder. Sådan der. Så når vi får gulerødder,
så får vi penge i mange penge for dem. Plus, at når vi farmer nu, så er også chancen for, at vi får nok til det. Den er rimelig høj. Så ved du faktisk, jeg tænker egentlig bare, at... vi får gaver her. Men jeg tænker bare, at jeg vil runde den her video af nu. Og så skriv ned i kommentarfeltet, hvis I selv skal til eksamen, om I er nervøs eller sådan noget. Fordi, ja, man bliver sgu lige lidt nervøs, når man livestreamer. Eller ikke, når man livestreamer. Når man skal til eksamen. Jeg fumlede lige lidt rundt der med ordene, da jeg lige fik det diamonds. Fik 16 diamonds. Nice. Nå, ved du hvad? Jeg vil bare sige mange tak, hvis du er med. Smid et like, og så ses vi meget snart. Hej.